Ja, det er rigtigt. I skal subscribe og like til mig. Nej, min kanal, tror jeg. Ja, det er min kanal. Så vi skal bare lave salto. Jeg starter først. Og vi har 3 chancer. Den sidste. Nej, Thomas. Yes. Sidste. Nej. Så er det Viljas tur. Kom nu, Vilja. Hej og velkommen til denne her video. Alle dem, der følger Nicolas kanal, I skal like og subscribe. Den var dårlig. Ja, det er lige meget. Den var også dårlig. Det er lige meget. For du kan ikke helt finde ud af at lande endnu. Jo. Men jeg skal bare have den højere end det. Ja, vi ses. Det er vores kanal. Bye bye. Subscribe og like.